at score nogen sild. De møder nogen kvinder og tænder deres ild. Men sildene er kolde, og de må bage som besat. Og fiskesuppe og sød musik opstår i den mørke nat, og det lugter af fisk. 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 Brian tager en svensker, og hun virker meget sød. Han er en smule dukket, men han tænder hendes glød. Han husker ikke så meget fra den baggård, hvor de stod. Men om morgenen, da han vågnede, var bukserne et smurt i blod, og det lugtede af fisk. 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 Så hård. Og hvad der egentlig skete, det er det han ikke forstår. Han lugter til sit skjorte, og han lugter til sit skæg. Og pludselig går alting op for ham, for det lugter ikke af æg. Nej, det lugter af fisk. Det lugter af fisk. Det lugter af